Freud og ægteskabet. Det her billede, det er fra 1886, og vi starter lige med at fortælle lidt om Freud. Der er jo det her paradoks med opdragelsens rolle i forhold til ægteskabet. Og kvinden, hun skal være den her uskyldige og ikke beskæftige sig intellektuelt med seksuelle problemer, og hun må ikke forelske sig og de her ting. Hun skal bare være den her husholdske moder og hustru og have sin plads i den patriarkalske familie. Og manden, han lever ligesom det her aktive liv, og der er ligesom en accept af hans seksuelle aktiviteter. Og han skal ligesom ikke, altså officielt er han jo også afholdende, men det er han ikke i virkeligheden. Og resultatet af sådan et ægteskab vil være, at der er en åndelig skuffelse og et legemligt afsavn, en desillusion, og kvinden, hun vil have den her utilfredsstillede længsel med neurose og måske utroskab, men hun vælger som regel ikke den her utroskab på grund af den her forældreautoritet, der ligger underkastelse af kulturkravet, hvor manden han så vil ty til utroskab. Ja, og for lige at fortælle lidt om indholdet i billedet, så ser vi manden, som han udviser tydelig autoritet over for kvinden, som kvinden så er underkastet. Det kan vi se gennem deres kropsholdninger. Vi antager, at kvinden har været utro, som følge af seksualmoralens problemer. Kvinden kan altså ikke tilfredsstille sin mand, og det har hun ikke gjort, og derfor så bliver hun så straffet med pisk. Samtidig så har hun frasagt sig kristendommen, hvilket ses på det smadrede billede, men hun holder altså stadig sin hånd ved gudebilledet for ligesom sådan at bede hjælp, da manden straffer hende. Og vi ser kun kvindens ryg, mens mandens ansigt og forside ligesom er belyst, hvilket kunne betyde, at manden er den, der uanset sine handlinger, han altid accepteres i samfundsrelationer. Hvis vi kigger lidt på kompositionen, så er det tydeligt, at manden han er øverst i billedet, og kvinden er nederst, og det viser noget om magtforholdet her. At han har meget autoritet. Ja, det viser skyggerne samtidig også, at mandens skygge er meget dominerende i billedet. Det viser ligesom sådan mandens overlegenhed. Det kunne også symbolisere deres problemer og det onde i forholdet. Og der er rigtig lang distance mellem de her to individer. Man kan se, hvis vi kigger på nogle af linjerne, så altså billedet hænger skævt, og der er mange skæve linjer, og det gør også, at det hele det er ligesom ustabilt. Trekanten i billedet, den vender nedad, og det gør også, at der ikke er den her balance. Så det er ligesom forhold, det også viser en ustabilitet, og den her patriarkalske familie er ligesom i uorden, fordi kvinden ikke opfylder sin rolle. Til sidst der kan vi sige, at blikfanget, men altså, når man kigger først på billedet, så fanger blikket manden, og derefter så følger man det så hen på billedet, og til sidst ned på kvinden, så man kan altså ligesom sige, at Gud og manden kan ses over kvinden i den her sammenhæng.